Pernille Juhl har været rigtig produktiv, og Roskildeforfatteren er lige nu aktuel med en ny bog, der hedder Sara og August. Og vi skal høre om, hvad bogen handler om, og Pernille Juhls forfatterskab skal vi også nærmere ind på. Velkommen til, Pernille. Tak skal du have. Og tillykke med din nye bog. Tak. Hvad handler Sara og August om? Jeg er simpelthen overrasket over, at den er blevet så tyk, så det er jo sin sag lige at fortælle i en fart. Men vi er i 30'erne og 40'erne, og jeg har to hovedpersoner. Det kan man næsten regne ud af titlen, Sara og August. August, han vokser op i Åbenrå, og han får en ven, Herman. Jeg forestiller mig en af de der drenge, som udvikler sig sent, så han er ikke så høj. Og han bliver drillet i skolen, men så møder han Herman, som begynder i klassen og begynder at komme meget hjemme hos Herman. Og i hans familie, der interesserer man sig rigtig meget for de strømninger, der er i Tyskland. Og de er ret vilde med Hitler. Og det påvirker August. Sara, hun vokser op i Berlin i en jødisk familie. Og det er selvfølgelig også i 30'erne. Og hendes far er læge, og det er virkelig hårdt, fordi at der kommer jo flere og flere love, så allerede i midten af 30'erne, så kan læger ikke længere praktisere, hvis de er jøder. Så han må holde op på hospitalet, og der sker en masse andre rigtig modbydelige ting for jøder. Og det kulminerer så i 1938, hvor vi har krystalnatten. Det er der, hvor der er rigtig mange jøder, hvor man krænker deres hjem. Der bliver brændt synagoger af og andre frygtelige ting. Så det gør, at den her familie vælger at flygte. Og jeg researcher rigtig meget, når jeg skriver sådan en roman. Så jeg fandt også ud af, at udover at der var alle de her skrækkelige ting for jøder, så var det faktisk også rigtig svært at komme ud af Tyskland. Der var ikke nogen lande, der ville modtage jøder. Heller ikke Danmark. Men jeg prøver så at ramme så rigtigt som muligt, så jeg fandt ud af, at der var nogle få, der kunne få hjælp, eller hvis man havde gode forbindelser. Så det har den her familie i Udenrigsministeriet, og det lykkedes dem at komme til Åbenrå. Og det er der, Sara og August møder hinanden. Og man må jo sige, at det er jo ret store modsætninger. Men alligevel, så bliver de tiltrukket af hinanden. Og der er selvfølgelig et stort spørgsmålstegn om de kan stole på hinanden, om de egentlig er venner eller fjender. Og det er sådan rammen om bogen i hvert fald. Og det med krig og kærlighed, det er jo, det kan man sige, er meget betegnende for dit forfatterskab. Men hvordan er du kommet i gang med at skrive de her romaner, som mange af dem tager udgangspunkt i Sønderjylland og krigene? Ja, når jeg sådan prøver at tænke på det, fordi det kommer faktisk også bag på mig, at jeg er forfatter. Det havde jeg ikke selv set komme. Da jeg var barn, havde jeg aldrig nogensinde tænkt på, at jeg kunne blive forfatter. Men jeg skrev meget, kan jeg godt se, til skrivebordsskuffen allerede som teenager. Og så skal vi jo helt frem til 2009, der begynder jeg at interessere mig for min farfars dagbøger. Jeg havde egentlig hørt, at familien havde nogen, der... Jeg er sådan en meget stor familie, og der var sådan en papkasse, der rejste rundt hos de forskellige familiemedlemmer. Så havde man den måske et år, og så var der en anden, der fik kassen. Og det var egentlig ikke noget, der interesserede mig som sådan. Jeg havde ikke noget særligt forhold til min farfar. Har du mødt ham? Ja, han døde, da jeg var 7 år, og han boede i Tønder, og jeg er, godt selvom jeg er født i Sønderjylland, så er jeg vokset op på Fyn, så jeg mindes ikke, at vi så ham særligt tit, og jeg snakkede ikke ret meget med ham. Jeg synes, var han mærket af krigen? Ja, det er jo noget, jeg så har fundet ud af bagefter. Han sagde ikke ret meget, og nu... mange år senere, hvor jeg er meget klogere og også holder foredrag om 1. verdenskrig, så møder jeg mange, som siger, jamen,
de havde også et familiemedlem, som var med i 1. verdenskrig, og de sagde heller ikke noget. Og det er jo det samme, man siger omkring frihedskæmpere. Men det var egentlig min farfars dagbøger, der satte det hele i gang. Hvordan var de dagbøger? Jamen, de var for det første... det lyder mærkeligt, men jeg havde jo faktisk heller ikke hørt, at han havde været med i 1. verdenskrig, så jeg blev lidt overrasket over, at han havde kæmpet på tysk side. Så jeg måtte jo virkelig ransage min hukommelse for at komme i tanke om, hvad jeg egentlig, om jeg havde hørt efter historietimerne. Det gjorde han selvfølgelig, fordi han var sønderjyde. Og i 1864 mistede vi jo noget land til Tyskland. Så det var det, der var årsagen. Og han var jo en af, jeg har siden læst, at det var omkring 30.000 sønderjyder, som var tvunget til at kæmpe for tyskerne. Og mange af dem sympatiserede jo slet ikke med Tyskland. De følte sig jo stadigvæk som danske. Så han var en af dem. Traumatisk. Altså. Ja, det var det. Og så mange, der blev slået ihjel i den forbandede krig. Ja, krige er jo altid meningsløse, kan man sige. Men når man hører om krigsveteraner i dag, altså der er jo mange, der er traumatiseret og har posttraumatisk stress osv. Og på din farfars tid, der havde man vel ikke sådan terapeuter eller opmærksomhed på, at hvordan man skulle takle det? Nej. Jeg tror, at dengang så tænkte man bare, jamen jo mindre vi taler om det, jo bedre, så går det nok hurtigt over. Der er ret meget materiale fra min farfar, og jeg kan se, at der er to dagbøger, han har haft med i rundt i skyttegravene. De ligner måske, de er 20 år gamle, de er jo faktisk over 100 år. Men der er så en, hvor han har indskrevet i den det samme, som der er i de to andre bøger. Så jeg tror, at det er sådan hans form for terapi. Den er virkelig flot skrevet med nydelig håndskrift. Så jeg tror, at det er noget, han har lavet, efter han er kommet hjem, og måske den måde, han har prøvet at komme videre på. Men det er i hvert fald den, der ligesom ligger grundlaget for hele mit forfatterskab. Jeg havde slet ikke regnet med, at jeg skulle skrive den første bog. Og siden så fandt jeg ud af, at jeg slet ikke kunne holde op. Så lige pludselig så er jeg i gang med at udgive min bog nummer 11. Det er gået stærkt. Ja. Men du må jo have ramt noget, siden at du har en bred læserskare, og Dagbladet har jo kaldt dig succesforfatter. Ja, og, det er jeg glad for at læse. Ja, og så skal du jo på en Jyllandsturné med din nye bog her. Ja. Hvordan er det at komme ud og møde læserne? Jamen, det er meget, meget motiverende. Men jeg har også, altså lige siden jeg startede min karriere, har jeg sat min e-mailadresse bag i bøgerne, og også gjort meget ud af at fortælle, at jeg er på Facebook. Så jeg synes også allerede der, at jeg har en god kontakt med mine læsere, men det er meget vigtigt. Der er mange, der skriver til mig, at de har været glade for at læse en bog, og det er selvfølgelig sådan noget, der gør, at man har lyst til at fortsætte. Så på den der turné, som du kalder det, som foregår faktisk her i hele den her uge, jeg skal både til Randers, Grenaa, Haderslev, Åbenrå og Sønderborg. Nogle gange med tre arrangementer på en dag. Det giver meget energi, når jeg møder folk, som siger, jeg har læst alle dine bøger, hvornår kommer den næste? Så det er rigtig, en rigtig god investering. Og hvordan gik det til, at du flyttede til Roskilde? Det er ked af at sige, det er næsten tilfældigt. Ej, det passer ikke. Ikke helt. Altså, jeg læste til ingeniør i København. Så jeg startede med at flytte til Nakskov. Men så skulle vi flytte til Sjælland, og det viste sig, at min søster bor på Guldborgvej, hvor at jeg bor nu på Rødbyvej. Vi synes jo, at hun bor fantastisk. Så tæt ved fjorden. Vi flyttede til Roskilde, og det har vi aldrig nogensinde fortrudt. Jeg kan ikke forestille mig, at vi flytter noget andet sted hen. Roskilde har bare det hele. Jamen, det kan vi jo godt lide at høre her på stationen. og Pernille, du har jo din Dagmar Johannes er jo så blevet indstillet til Mofibos Award. Ja. Hvordan bliver man indstillet til sådan en pris? Altså, lyder det som om, jeg ikke rigtig svarer, men måske skulle jeg lige fortælle, at de første 7 bøger har jeg udgivet selv.
Og så startede jeg et samarbejde med Mofibo, som laver lydbøger. Så de her bøger, vi taler om, både Dagmar Johans og Sara og August, det er det, man kalder originals. Så det vil sige, at jeg eksklusivt skrevet dem til Mofibo, så hvis man vil høre dem på lyd, så kan man kun høre dem der. Jeg er blevet så glad for samarbejdet. Altså, jeg har en fantastisk redaktør, så vi er enormt gode til at spare, og hvis jeg pludselig kører fast, så kan jeg altid komme videre, når jeg ligesom sparer med hende. Og det har udviklet sig til, at fra at være lydbøger, så er det så også blevet på papir. Og det er så forlaget Peoples, det tidligere Peoples Press, som udgiver dem. Men på Mofibo, der har de så, der holder de øje med, hvad for nogle bøger bliver mest lyttet. Så det viser sig, at Dagmar Johans, hvis jeg lige må løfte den, så man kan se, hvordan den ser ud, den er blandt de 6 mest lyttede i 2021 inden for romance. Og det er jo ret godt, fordi der er jo mange lyttere i, der er mange forskellige bøger på Mofibo. Så det betyder, at bogen er blevet indstillet til, eller blevet nomineret. Og der er så 6 kategorier i den her award, hvor at man kalder det en shortlist. Så der er 12 inden for hver kategori. Og så er der en periode på 10 dage, tror jeg, hvor man kan stemme. Og de 3 bedste inden for hver kategori, de går så videre, og det er der så en jury, der bestemmer, hvem af dem skal vinde. Og det er selvfølgelig stort og meget spændende. Så jeg går rundt og håber, at folk de stemmer på mig selvfølgelig. Men man kunne også forestille sig, at der er ældre mennesker, som ville synes, at det var rigtig rart at få læst højt, hvis man nu ikke ser så godt mere. Ja. Så kan det være et arbejde at komme igennem sådan en tyk bog. Men, og så er der jo også, jeg kender også folk, som synes, det er rigtig rart at sidde og strikke eller have et håndarbejde, samtidig med, at man forsvinder ind i en god historie. Ja, så, ja jeg tror, altså, man forestiller sig måske, altså også fordi der er jo Nota, som er for blinde, især at det er dem, der får oplæst. Men jeg tror efterhånden, at det er alle aldre. Jeg selv bruger også rigtig meget lydbøger, fordi jeg kører så meget. Og så hvis man for eksempel skal til Jylland, nu skal jeg til Grenå, det tager næsten 4 timer. Det er jo fantastisk, fordi så man sidder bare og bliver underholdt der af en super spændende lydbog. Så jeg tror virkelig, der er rigtig mange mennesker, der bruger lydbøger. Også til at løbe og sådan noget. Du har jo også på et tidspunkt fået en sprogpris for dine bøger. Hvad gør du for at holde sproget i gang eller ved lige? Jeg tror, jeg gør mig i hvert fald meget umage. Jeg ved ikke, om jeg gør så meget for at vedligeholde det, men i processen, når jeg skriver, der er jeg over det mange gange. Især med, at sproget er varieret og flydende. Og så har jeg x antal hjælpere. Altså det er en lang proces at skrive sådan en bog. Man skal være et tålmodigt menneske. Men jeg tror også, man skal være åben over for kritik, fordi man laver mange fejl. Altså på trods af, at jeg også researcher helt vildt, jamen så vil der være fejl, man laver. Måske også sprogligt. Der er jo også altså en anden ting, som er meget vigtig, når man skriver omkring 1. verdenskrig. Dagmar Johannes er jo også omkring 1. verdenskrig, og Sara August i 30'erne. Jamen, så kan jeg jo ikke skrive et moderne udtryk. Så jeg har forskellige, der læser mine bøger igennem, når de er på et tidligt stadie, inden de overhovedet når til forlaget. Og der er nogen, der er rigtig gode til sprog. Jeg har en forfatterkollega, hvor vi retter hinandens sprog, så det bliver bedre og løfter det op på det bedste niveau, kan man sige. Og jeg har andre, der så er gode til at spotte Horsens sagde man, hvis det ikke er 30'erne, eller de kan huske et eller andet, som de foreslår, jeg kan have med. Så jeg har hele tiden øje på det, kan man sige. Hvordan er så selve skriveprocessen for dig? Altså, gør du et eller andet sådan for at komme op på dupperne, eller er du så opslugt af historien, at det giver sig selv? Nej.
Jeg bliver hele tiden bedre, tror jeg. Eller i hvert fald kan jeg hele tiden lære noget. Jeg ved ikke, om læseren oplever, at jeg bliver bedre, men altså, jeg prøver hele tiden at lære noget, og det kan man i hvert fald altid. Noget af det, som jeg har lært efter, at jeg nu er kommet ind på forlaget Mofibo og Peoples, det er at prøve at planlægge noget mere. Altså, jeg kunne godt tidligere, da jeg skrev bøger, være lidt mere impulsiv. Men nu skal jeg planlægge, men jeg tror, at forlaget, altså min dejlige redaktør, Birgitta, hun kender mig godt. Så selvom jeg afleverer en plan og siger, sådan her bliver det, så ved hun godt, det kommer ikke til at passe. Fordi jeg får hele tiden nye idéer. Men grundsubstansen, for eksempel i Sara og August, jeg tror hele tiden, jeg har sagt, jamen det er de her to personer, det er kæmpe store modsætninger. Der er ingen, der tror på, at det her det kan blive et par. Men det ender det med alligevel, og den skal slutte i 1943 i forbindelse med jøderetssagen og så videre. Altså, så der er en masse milepæle, jeg kender. Men jeg har det med at få idéer undervejs, og det får jeg især, når jeg researcher. Så man ved aldrig præcis, om jeg holder mig til de der rammer. Men jeg, det er i hvert fald det, jeg prøver at blive bedre til, og have en bedre plan, kan man sige. Men det bliver ikke altid holdt. Og nu er du så i gang med den tredje bog i serien her. Ja. Hvor lang tid bruger du på, altså fra du går i gang med at skrive, og så til bogen udkommer? Jamen, altså, der er jo en del, der siger, at jeg er hurtig, så det må jeg jo være. Jeg tror, jeg angriber det lidt som dengang, jeg arbejdede fuldtids, altså sådan lidt ingeniøragtigt med. Jeg har altid fart på tempo, så, og jeg er måske også lidt sådan en natur. Jamen, jeg må hellere skynde mig at lave noget i dag, fordi frem for, at der er en anden type, der siger, at det når jeg nok i morgen. Så inden jeg var færdig med Sara August, så begynder jeg at researche til den næste bog. Og jeg læser vanvittigt mange bøger. Mindst 50, vil jeg sige, og jeg læser dem stort set side for side om det her emne. Og de der bøger, jeg har bøger alle vegne. Jeg låner dem på biblioteket. Jeg er nede i deres kælder der og finde alle de der gamle, støvede, fantastiske bøger. Og de er overalt i sommerhuset og i bunden af min bil. Hvis jeg for eksempel skal til familiefest, og vi skal køre i 2 timer, så er det altid min mand, der kører, og mig, der læser hele vejen i de her bøger. Og der er altid en bog et eller andet sted. Jeg behøver slet ikke at læse på den samme. Og på den måde, så skaffer jeg mig en masse viden, og så starter jeg bare. Jeg synes, det er helt forfærdeligt, hvis jeg har en pause, hvor jeg ikke skriver, så jeg starter gerne på en ny bog med det samme, lige så snart den anden er væk. Og så kan jeg sagtens fortsætte med at researche, samtidig med, at jeg skriver. Og så hvis der er noget, der er svært, eller man når til et eller andet punkt, hvor jeg ikke ved nok, jamen så venter jeg bare og hopper videre til noget andet. Så det vil sige, at din ingeniøruddannelse og det med at have struktur og hele tiden indhente viden, det er sådan blevet en livsstil for dig? Ja, et eller andet sted tror jeg, at det er sådan, det er. Og i starten med min første bog, der har jeg også haft forskellige også fagfolk til at hjælpe mig at læse den igennem. Og der tror jeg også, at jeg fik noget feedback om, at jeg var ingeniøragtig. Men jeg prøver så at få det væk. Men det påvirker nok alligevel noget i min stil, tror jeg. I hvert fald måden at gå til det på. Og hvornår var det så, at du gik bort fra at arbejde på fuld tid og være forfatter det meste af tiden? Jamen, det er ikke så lang tid siden. Det var i januar 2020. Jeg tror, jeg var begyndt at sige til mig selv, at jeg kan jo holde op. Det gør jeg nok snart. Men så passede min svigersøn mig op i et hjørne ude i køkkenet og sagde, jeg tror, det er på tide, at du siger dit arbejde op. Og det jeg ved faktisk ikke, om det var noget, han havde aftalt med familien, men kort tid efter erkendte jeg, at det er en ret i.
Jeg begyndte at få susen for ørerne. Jeg kan huske, at jeg kørte i en bil på motorvejen og fik tanker om, kan jeg vide, om jeg overhovedet kan finde ud af at køre. Og, man skal meget til eksamen i mit arbejde, så jeg sad også og tænkte på, jeg ved egentlig ikke, om jeg kan læse. Altså, der var sådan nogle symptomer. Jeg tror, jeg blev reddet ved, at jeg så stoppede, fordi jeg begynder at forstå, at dem, der får alvorlig stress, hvis de kommer ud over en eller anden kant, så er det, at det påvirker dem i overvis måske. Så jeg tror, jeg har været meget heldig, at jeg nåede at stoppe, så jeg faktisk ikke var igennem noget sygdomsforløb, men det var jeg nok kommet ellers. Men jeg sagde så mit arbejde op, men det betød egentlig ikke, at jeg holdt op med at arbejde, men at jeg blev konsulent i stedet for. Og det betyder, at jeg kan sige nej. At jeg, så det øver mig lidt i. Det kunne jeg måske godt blive bedre til, men det, jeg arbejder nok cirka halvtids, vil jeg tro. Men jeg kan selv bestemme, hvad jeg egentlig siger ja til, og det fungerer rigtig godt. Er det en god kombination, det der med at have, så du også kommer lidt væk hjemmefra? Ja, nemlig. Ja, det tror jeg. Jeg har reflekteret meget over, hvad nu, at jeg får det der kæmpe gennembrud og sender lige så mange bøger som Sara Blædel eller sådan en. Det kunne jo være en stor drøm, men jeg tror ikke, det har noget med penge at gøre, men det er rigtig rart at have et meget udadvendt arbejde, hvor man møder mange mennesker, hvor jeg øver det også. Jeg har sådan et arbejde, hvor jeg også typisk får noget feedback. Altså, jeg har glade kunder, og det er dejligt. Og så samler jeg en masse energi til, altså, jeg sidder konstant og tænker, hvornår kan jeg komme til at skrive igen? Åh nej, det er først på fredag. Ja, og så kan jeg endda så blive mega skuffet, fordi så om fredagen, så viser det sig, at jeg er nødt til at ordne det med banken, og jeg er nødt til at ordne, sådan, så der går noget tid fra. Men den der forventning og glæde, altså det er jo så også skønt, når jeg så har sådan en dag der, hvor man bare kan skrive. Så det er forfatterskabet, der ligesom er luksusjobbet, ja, og så og konsulentarbejde, det er ligesom for, at du også stadigvæk har noget andet. Ja, altså jeg har før hørt folk tale om en passion, men jeg har ikke rigtig forstået det før nu. Altså, så jeg vil sige, at skrivning, det er en mega passion. Altså jeg tror ikke, jeg bare kunne sige, nu holder jeg op. Fordi det er noget, hvad man ikke kan lade være. Og hvordan, altså nu har du skrevet 11 romaner om krig og kærlighed. Er det noget, du vil bygge videre på? Det er et godt spørgsmål. Altså jeg er jo allerede ved at komme lidt ud af min comfort zone, så jeg er researcher, fordi at min næste roman, altså det er også en typisk Pernille Juhl roman, for jeg kan jo godt lide det der med, altså det der med netop, kan det lade sig gøre, at en, der interesserer sig for nazisme og en jøde, at de kan forelse sig hinanden. Jeg kan godt lide de der sort-hvide sider, og nu er jeg så på træerne, der jeg skriver, og kommer til at handle delvis igen i Berlin og i Åbenrå og København, men det er i 60'erne, og min person i Berlin bor i Øst-Berlin, efter at muren er kommet. Hvilket i sig selv også er dramatisk og traumatiserende, at man er spærret inde. Så min hovedperson i Åbenrå, en kvinde, der hedder Mathilde, ender med at være med til at få den her østtyske mand ud af DDR. Og det kræver rigtig meget research. Så jeg er på vej ud af i hvert fald en anden periode. Men jeg vil ikke afvise, at vi ender i nutiden. Jeg har meget længe tænkt på, at det også kunne være rigtig spændende. Ikke mindst også apropos sprog, for jeg kan bruge nogle helt andre ord. Altså for eksempel ordet okay. Det har været meget fristet til at bruge tit i mine bøger, men det er... Sådan sagde Sara August ikke. Nej, men jeg håber, de sagde sådan i 60'erne, fordi jeg kan godt se, at jeg begyndte at snitte ind i bog 3. Men der er sådan ganske almindeligt udtryk, som man lige skal tjekke. Jeg fik også lyst til at bruge et andet slogan der. Der er plads til alle, der bruger rektioner. det researchede jeg så både fandt ud af, at det var allerede i slutningen af 50'erne, så den er okay. Men ja, altså alle sådan nogle ting skal man jo også tjekke. Ja.
Men hvad hedder det, hvis du holder fast i skriveglæden, så er der jo vel også mange muligheder. Også, hvad hedder det, man kunne forestille sig, at Roskilde som en historisk by, også der kunne være noget der, du kunne researche på nogle gode historier. Ja, ja, det har du ret i. Jeg har en eller anden fobi, tror jeg, for at gå for langt tilbage. Men det er nok noget med, hvad man er tryg ved. Nu ved jeg, altså jeg kunne godt stille op et Jeopardy i 1. og 2. verdenskrig, det ved jeg del om. Men det er et eller andet, jeg tror det er en comfort zone, så nu er jeg på vej ind i 60'erne, men om jeg kunne bevæge mig længere tilbage, det skal jeg ikke kunne sige. Men det er rigtigt, der er i hvert fald mange ting, spændende ting i Roskilde. Og nok også bare omkring frihedskæmper og alt muligt andet jo. Og så er der jo også det med, at dine bøger er blevet oversat til spansk som lydbøger. Hvordan er det sådan at komme ud i verden med det, du skriver? Jamen, det er jo selvfølgelig mega spændende. Hvordan er der nogen, der lytter dem? Kan det trække noget mere med sig? Spanien, eller både altså, sproget spansk, er jo et kæmpestort sprog i verden. Det tænker man ikke så meget over. Men det er rigtig mange, der taler det sprog. Så det betyder, at de her to bøger, Helenes krig og Helenes befrielse, er udkommet i Spanien og i en række lande i Sydamerika. Og det går dem rigtig godt. Så jeg lige skrev under på en kontrakt, hvor vi også sælger bøgerne i trykt form. Eller det er planen. Og så håber jeg selvfølgelig, dels at det også kan trække nogle flere bøger med sig. Forløbet er det to bøger, der er oversat. Jeg har jo masser af bøger, der kunne blive oversat. Det ville jo være fantastisk, men også, at det kunne blive udbredt til andre lande. Så det er helt klart et nyt spring i min forfatterkarriere, som jeg er spændt på, hvordan det udvikler sig. Forløbet, så er det i hvert fald Sara August, der er på vej ud i verden. Ja. Tak for besøget, Pernille. Det var hyggeligt. Tusind tak. Og tak til jer, der så med.